Hej alle sammen, og velkommen til. I dag spiller vi Farming, og jeg er Whooptimas, og selvfølgelig spiller vi Farming. Vi spiller bare Farming. Og jeg tror også, der kommer noget Minecraft måske. Måske. Okay? Og her er vores fine ensemble Roslev. Kalder min ven. Det gør jeg også. Og tjek min anden kanal ud. Så do you need me? Cheerleader. Jeg skruer lige lidt ned for. Det hjælper ikke fair. Sætter den på. Så skal jeg ligesom den kan fatte det her. Og den er rundt. Shit, der kommer en ordentlig klubhalm der. Jo. Jeg har nogle mods, så dem kommer jeg så nok til at spille med. Så det skal I bare lige vende jer til. Og jeg skal pløje nogle marker sammen og sådan noget, der giver der, tror jeg. Seeds. Jeg kan lige ned og sælge de her 2 traktorer. De her hyremander, de er not so gode. De er ikke så gode. Ej, det må jeg seriøst undskylde her. Jeg har først lige spist mormor. Jeg snakker med det midler. Så klokken 11 sådan lidt i 12, ikke? Og siger han, vi ses, Mads, jeg skal lige have noget aftensmad. Klokken lidt i 12. Kæft, det er godt. Okay, jeg kan godt lide grafikken i spillet, det er fedt. Så har vi også lige den anden, når den allerede er hernede, så kan vi jo også lige få solgt den. Selv. Okay, så har vi 56.000. Så skal jeg lige ind og se på min mods. Vi skal jo lige have en traktorspil. Shit, jeg har mange mods. Det er helt vildt. En syg sprøjt, jeg har. Nå, jeg skal lige kigge på nogle traktorer. Jeg har sådan en her Claas til 87. Jeg har sådan en TV30 til 51. Kan være. Nu ser vi. Nu skal jeg gå ned og prøve flasker. Så. Top Gun. Nå ja, så skal vi lige købt. Så resetter vi lige den hurtige reset. Ja, jeg spiller Preezy. Jeg overgår ikke alt det der normale og hard og sådan. Men vi skal bruge alle vores marker, tænker jeg. Så jeg tænker bare, at vi begynder med at hard den her. Jeg kommer nok til at tage en stor evighed, så garage. Selv. Tænker, vi skal ikke have sådan 4,5, vi skal have sådan 6 mere her. Så skal jeg bare op i det helt stort. 8 meter, 10 meter, 12 meter. Nu kører vi lige hjem og henter den. Vi sætter vi også lige. Jeg skal se, at jeg har nogle gode missioner. Kigger lige hurtigt opad. Grafikken er vildt fed med. Er der ingen missioner? Jeg vil
Mission F-free. Ja, 2 minut. Lad os blive med at kigge. Nej. Shit, det går lige professionelt. Jeg skal nok lige beholde en af de der hørelmander der, fordi jeg har virkelig ikke mange penge. Vi låner bare penge. Dem skal jeg nok få betalt tilbage på et tidspunkt. Sådan der. Kan vi lige købe en større traktor, eller? Okay, nu skal vi tage et godt køb for 164. Vi kan købe sådan en der, men det er sådan pænt stort start ud. Vi kan da købe sådan en John Deere her. Den store. Den kan få tvillingehjul. Der er ingen anden, der kan få frontled. Jeg ved ikke. 170, 210. Ej, den er fin. Nå, lad os se, hvad den... Sådan her. 5. Det er sådan noget helt blåt lys, det der arbejdslys der. Ja. Og så lige dem her, fordi vi kører med brede hjul. Bred last. Ja, jeg har jo prøvet den der før, selvfølgelig. Kan man åbne vinduet deroppe? Nå, lad os åbne bagvinduet. Hvad er det? Ej, jeg gider hvis det kan på det. Nej. Nu kører vi heller ikke med bred last mere. Jeg kan godt lide det der med, hvordan det drejer det sådan mere realistisk i forhold til, hvor hurtigt det drejer. Jeg tænker på, om den her den skal køre med haren. Det kunne den vist godt klare. Men det er altså ikke lige det bedste. Så lyser det også sådan blot noget. Men det er egentlig at konvertere fra 13 år, det ved jeg. Okay, jeg aner virkelig ikke, hvorfor jeg tog den her vej. Den er sådan lige lidt langsommere. Altså, skal vi have en vægtklods på? Skal vi ikke lige tage en vægtklods på for en sikkerheds skyld? Jeg kan nok godt trække det, men bare lige for en sikkerheds skyld. Kører vi om og har. Skal vi ikke bare starte med det her? Jeg har ikke en skid at bruge helmet til, så jeg har det bare for. Man kan nok ikke sige at gøde det lidt, men får jorden en bedre sekvens. Jeg aner ikke, hvad det betyder, det der. Sådan der. Den her har, den er vildt fed, jeg elsker den. Kører hjulene lige op sådan der. Og så kan man trykke B. Og så kan man A. Hvad skal vi gøre sådan her? Imorgen. Må ikke godt lide, den kan trække det. Men så er der kommet en million. Okay, hvor meget ved? Jeg får 5.700, og det skal være 27.000 tons. Og det er oppe ved Crane Elevator. Hvor mange tons kan der være i den vogn, jeg har nu? Så bliver jeg nødt til at køre 2 gange. Og skal vi lige have høstebekamp. Jeg ved ikke, om jeg kan den. Fordi jeg skal virkelig have noget korn, så. Og det skal jo være ved.
Hvor mange er der så der? Er det en hjemme ved gården? Nej, det er det ikke. Der er en dernede. Den tætteste på gården, det er nok den her. Ny sang. Den er god. No. Smart. Jeg har jo lånt Evers penge, så det kan være, det gør jeg nemlig også i en anden episode. Det kan være, vi lige skal købe sådan en der. Sådan en med. Sådan en lille nuttet en der. Det er sådan en her. Nu må lige se, hvor langt den har nået ind til kornet. Nå, jeg skal lige skynde mig over en vogn på. Jeg håber, I lytter med på musikken. For det koster mig mange penge. Ej, det koster ikke skid. Den tager musikken fra Spotify, når man filmer med OBS. Så det er jo meget smart. Så når du filmer, så det musik du har til at spille, det kommer direkte ind på videoen. Og nu skal jeg til at skynde mig med at høste. Jeg har kolde hænder. Jeg har kolde hænder, det er helt vildt. Køren ind det førerhus. Totalt hipped op. Nu skal jeg passe på, at den ikke lige kører i mig der. Stærk John Deere, den kan køre 52. Kører lige ned og ser, hvor der er andre missioner. 8. Hvad nu 8, den gør? Når jeg så sætter tiden op, det er nok en god idé. Hvis jeg kører hen til den her by, ja. Jeg skulle ikke dreje der. Det ville godt nok have været lidt hurtigere. Det gjorde vi så ikke. Jeg kører sådan aldrig her omkring. Og nu er der ikke en bil, så kan jeg godt køre sådan lidt længere ud på vejen, så det er også lidt nemmere at køre. Filter giver dig hits lige nu. Playlisten med de største hits her på Spotify. Her
af sangene, du nynner med på, danser til og snakker om. Klik på coverne. Så er vi nede i byen med John Deere. Follow. Hits lige nu fra Filter. Altid kun hits. Hvad er den bedste gave Lige til at køre ned i vandet her. Alt deres yndlingsmusik. Kan vi godt? Skal vi gøre det? giver adgang til ubegrænset musik på alle enheder. Det vil sige al den musik, de elsker, når som helst. Det er bare så sødt. Korn. 73.000 tons. Glowing in the dark. A local mushroom grower. West Lawn. Det kan jeg ikke, det der. Især slet ikke. Eller hvor mange penge er det, jeg har? Hvor meget er det, jeg skal tage der? Jeg har 8 minutter til det, og det er sådan et. Det er sådan en indhøjning. Hey. Der kom lige. West Lawn. Altså, den er også lige gammel. 27.000 tons. 73.000. Tjener godt nok lidt mere på den her. 27.000 tons. Hvor mange ton har jeg lige nu? Det er jo lige det. Okay, jeg har 16.000. Plus 4. Lige hvad var der? Næsten lige. Nå, ud til de flere missioner. Nå, det ja, okay, det er så de samme missioner alle steder, så. Samme missioner. Det er nok lidt dumt at køre ned, så. Den der garage, den er så fed. Det er helt vanvittigt. Oh shit. Der fik jeg godt nok lige en bøde, hvis det var. Jeg tjekker lige hurtigt, hvor lang den er. Er vi at være nu? 17 minutter. 3 minutter, så stopper jeg. Men ja, det er det første episode. Og jeg synes selv, det går pænt godt, faktisk. Fordi, jeg er egentlig ikke færdig over det. Fordi, altså. Ja, prøv lige at. Altså, jeg skal nok have fundet. Jeg får en større mig, så jeg skal bare roligt. Jeg regner med, at jeg køber den der eller den der. En af de der to. Det får jeg råd til. Men ja, vi skal bare køre med nogle missioner, så skal vi nok få nogle penge. Jeg synes selv, det er gået mig ret godt, fordi på scenen er 62 10 og er. Men den er altså lækker. Og så lige en er på. Så er vi ude at køre med bred last der. Føj. For den der. Det er brede. Det er brede hjul der. Kan jeg godt sige. Prøv at se, skal vi lige tjekke om det er de samme missioner. Der er kommet en ny mission med. Nej, den er gået væk, den der med mit korn. Nå, der kommer nok en ny en. Nå. Skal jeg lige op, lige heroppe af. Shit, den er bilen bugget. Lortet spil, det bugger. Ej, det får de opdateret, bare roligt. Shit. Vi skal ikke have noget bens på traktoren. Den her traktoren holder bens godt. Så det er også fedt, de har fået så mange skilt med. Godt, jeg kan til en rigtig tid. Det var ikke mig, det der.
minutter. Jeg skal lige se, hvor meget traktoren den vejer, hvis man altså godt kan det. Kun 7 tons. Det var ikke meget. Bonsick. Løbet. Nå. Ja, jeg stopper episoden her. Så. Vi ses. Hej. Hej.